Ja, hej. Så nu skal vi skulle lige være der her. Nå, så er Bjarne Gabs på Gisen. Goddag. Jeg har prøvet at lægge en video ud, både på YouTube og på min Facebook-profil. Den på Facebook-profil, den lykkedes, og det tog ikke mindre end 8 timer. Øh, og jeg opgav at skulle på her på YouTube, fordi at, det nåede sgu aldrig nogensinde. Det tog flere dage. Så jeg opgav, nu prøver jeg på en alternativ måde med webkamera her. Det ser lidt kunstigt ud, med sådan noget halløjser her. Jeg kan ligesom Thomas Eje prøve at ramme den der. Men som sagt, jeg skulle i gang med at lave den her fond, der hedder System Danmark. Og jeg vil sgu gerne have noget hjælp for den danske befolkning. For det kan sgu... Alle kan få brug for den fond. Alle kan sidde i den situation, miste deres job, ikke kan betale termin til den første. Hvor går det hen? Ingen sted. Jo, de kan sgu gå til min fond, når den opretter og få et lån. For eksempel, hvis du skal tage 20.000 til den første termin her. De fleste de betaler her den 30. Men de kan ikke betale. Har nu min fond så været oprettet, jamen så har man smidt ansøgningsskema ind med det samme, ikke også? Og på med fyreseddel og alt sådan nogle ting, så er jeg også, og med kvitteringer fra banken om, man skal betale de her 30.000 eller 20.000, man nu skal betale til den første. Så kan man få de her penge udbetalt til den konto, de skal udbetales til. Altså, hvis det er kreditforeningen, så bliver det overført direkte til kreditforeningen, og jeg skulle ikke ind på jeres konto, vel, fordi folk kan jo vel bruge det på hvad som helst, men altså, det er jo ligesom min sikkerhed, at folk det bliver betalt. Og så bliver der simpelthen lavet en kontrakt på, at når manden, det kan også være konen, det er lige meget, hvem der mister jobbet, får job igen, jamen så laver vi en afdragsordning ud fra deres økonomi, hvad det nu kan være. Det er måske 5.000, det er måske 100 kroner, 50 kroner, 200 kroner, 500 kroner, hvad ved jeg. Men det er sådan set også underordnet. Bare folk må få hjælp. Og de kan komme videre med deres liv, og deres strøm ikke er knust. For de kan knuse, en strøm kan blive knust af udefrakommende, hvad skal man kalde det, udefrakommende ting og sager, også? Og så selvfølgelig alle andre mennesker i nød. Nu har vi lige været jul igennem, hvor folk ikke har kunnet give deres børn julegaver og mad og trav, eller hvad skal man sige, tryg opvækst og sådan noget. Det vil jeg meget gerne lave om på. Men hvis ikke jeg får hjælp fra jer derudefra, som sagt, den video er indtalt, der ligger på min internet, eller ikke internet, der hedder Facebook-profil, der hedder Bjarne Gabs Bargisen. Det staves sgu lige ud af landvejen. Men ja, det her det er næste kapitel i historien om System Danmark. Som sagt, jeg snakkede med min advokat lige her før jul. Han havde sgu fast i sneen i England, i Heathrow, ligesom så mange andre mennesker har gjort. Men han ringede til mig, og så sagde jeg til ham, Lars, nu er det sgu op over. Ja, det kunne han sgu da godt lige se. Så her på mandag, det vil sige i morgen, der går jeg ned og får mig en svensk bankkonto. Jeg siger, jeg får flere. Men fordi på nuværende tidspunkt, så er den danske bank og Sparekasse Sjælland, de har fuldstændig vendt tomfinger nedad. Der er ikke en skid at hente, dreng. Hvis du ikke ejer en krone, forget it. Og det gør jeg som sagt ikke. Men jeg går penge ind på torsdag. Og det bliver fedt. Ja, det går så ikke på onsdag, men skid med det. Så jeg kan betale mine regninger. Som jeg hader ikke at få gjort. Men sådan er det. Nu har tingene udviklet sig, som de har gjort, og så er det det. Men som sagt, at han laver den her fond, og jeg får tilknyttet en konto til fonden. Og nu her, når jeg er færdig med det her sjov og snakke med jer, det kan selvfølgelig godt tage lang tid. Ting tager tid. Men alt kommer til den, der venter. Så går jeg ind og får oprettet min hjemmeside, så godt jeg nu kan. Jeg må prøve mig frem. Jeg er sgu ikke så stiv i det der. Men så godt man nu kan, og så hvad nu det hedder, det klør helvede til de sår der. Nå. Men så opretter jeg den der famøse hjemmeside, og så begynder jeg at skulle lægge min video ud på der. Men jeg vil tro, vi skal sige, løber 14 dage, omkring cirka 14 dage, omkring 15. januar, og sætter os det som deadlinespunkt. Der begynder det at koste noget at følge med i videoerne. Som sagt, de går ubeskårne til fonden. Og der er regelsættet og sådan noget, det der er opsat. Men min bror, han er desværre meldt pas, som jeg skrev.
om at deltage i den her fond, fordi det som jeg har sagt og sådan noget, og det jeg mener, det kan han så ikke stå inden for. Fordi han mener jo, at folk de skal lære at klare sig selv. Det skal de sgu i bund og grund også. Men derfor skal de skulle have en hjælpende hånd for at komme i gang og bevise, for eksempel, at de vil klare sig selv. Det kræver for eksempel en hjemløse, der gerne vil have et sted at bo. Han er måske alkoholiseret, eller på anden måde misbruger whatever. Jamen, jeg stiller da selvfølgelig nogle krav til ham. Det er jo logisk, altså. For at jeg skal give ham et spark i røven, så må han give mig et spark i røven. Fordi jeg holder jo folk op på ting. Når de siger noget til mig, det holder jeg dem sørme op på. Og siger, jamen du har sagt sådan og sådan, så forventer jeg også, du gør sådan og sådan. Hvis du ikke gør sådan og sådan, jamen, så kan vi sgu desværre ikke hjælpes. Så vil du ikke have hjælp. Der er også nogle af mennesker, der ikke vil hjælp. Sådan er fair nok, det er sgu fair nok. Men hvis jeg for eksempel skulle hjælpe en hjælpeløs med at få en bolig, og han skulle begynde at få en stabil tilværelse. For at få en stabil tilværelse, så er det alfa og omega, det er, at du har en base at gå ud fra. Har du ikke en base, så forget it. Men når du har en base at gå ud fra, så er det næste skridt, det er at skulle finde noget at lave. Det skal jeg sgu nok også hjælpe med, når det hele kommer op og køre. Finder du en arbejdsgiver, gå ud. Du må simpelthen gå ud og sige, goddag, her kommer jeg. Jeg vil sgu godt have noget at rive i. Og hvis du er ligeglad med, hvad du river i, så skal jeg hjælpe dig. Fordi ser du, den arbejdsgiver, han kan få noget løntilskud udenom systemet. Du skal ikke ned til jobcenter og brede liv og lemmer ud og sådan noget. Nej, forget it, mand. Nej, vi laver simpelthen en kontrakt, hvor jeg stiller nogle krav til dig. Du kan stille nogle krav til mig. Men de krav, de skal opfyldes. Og hvis de ikke bliver opfyldt, så kommer jeg sgu efter dig. Ja, på den gode måde. Men ser du så hvis du ikke overholder de krav, for eksempel hvis du er alkoholiker, og du får det, jamen så er et krav for mig, det er, at du skal gå på Antabus, og ikke noget med at snyde. For alting bliver opdaget. For du skal møde op på de aftalte tidspunkter og modtage din Antabus. Du skal drikke den, og så skal du, og jeg nytter ikke noget med at gå ud og bruge med det med øjendråberne og kernmælken og gå ud og kaste lort op. Det gør du kun én gang. For hvis jeg møder dig på gaden, og det vil jeg gøre, fordi jeg vil opsøge. Jeg har masser af tid, jeg er pensionist. Jeg kan godt bruge en dag om ugen, på at opsøge alle de der mennesker, jeg hjælper. Og se, hvordan det går. Det vil jeg gerne. Og så vil jeg optage, jeg skulle nogle videoer, lægge ud og sige, her, der er en succeshistorie. Jeg er ude efter succeshistorier. De andre historier kan jeg ikke bruge til noget. Jeg har ikke plads. Jeg har plads til alle, men jeg har plads til succeshistorierne. Vi har meget plads, men jeg har plads til alle i mit liv. Men det kræver sgu, at folk de lærer for lette røven, og så gør en indsats for deres eget liv. Okay, hvis folk har valgt at sige, jamen okay, jeg vil kun det her. Jeg vil kun sidde på gaden og drikke min bajer og være hjemløs. Fair nok. Så har du også taget et valg. Det jeg beder om, tag et valg med dit liv. Men hvis du gerne vil have hjælp, så sidder jeg her, og jeg kan kontakte stort set, ikke døgnover, men næsten da. Er jeg der online, så er man velkommen til at skrive til mig. Og sådan noget, og e-mail, altså det vil ligge inde på min hjemmeside, der hedder teamkylling.com. Og den går jeg ind og opretter nu. Og så håber jeg sgu, at jeg får lidt respons for, at jeg er ude i Danmark, eller i hele verden for den sags skyld, for det koncept med den fond, det er kun starten på det. Når den er oprettet i Danmark, den kan jeg lave i samtlige lande i hele verden. Det kræver bare lidt hjælp. Sådan er det. Men forresten, jeg skal bruge nogle dygtige mennesker. Dem kan jeg altid bruge nok af. Nogle dygtige mennesker, der er villige til at give lidt frivilligt arbejde i den her fond og få den op at stå. Der skal være nogle ledere og sådan noget, men det finder jeg ud af med advokaten, hvordan og vedes. Men stort set, der er ikke nogen kvalifikationer. Alles kvalifikationer er gode nok. Du behøver sgu ikke at være hvad nu det hedder, akademikere og sådan noget lort. Dem kan vi ikke bruge, for de kan ikke bruge deres hænder. Det er folk, der kan bruge deres hænder, der kan bruge den her. Der kan tænke kreativt. Der er nogle gode idéer. Jeg elsker folk med gode idéer. Jeg bruger folks idéer. Det har jeg også fået beskyldninger for. At jeg kopierer. Ja, jeg kopierer sgu det, jeg kan bruge. Og det, jeg kan bruge, det laver jeg så om til geniale idéer. Jeg har en masse idéer, jeg skal i gang med her de næste par dage. Som der kan give nogle penge, så jeg kan sætte i den her fond. Ja, men tak for, at I gad høre på mig indtil videre, men der er mere i vente. Tak for i dag.